Velkommen først og fremmest til alle sammen. Jeg hedder Anders Gorm Petersen. Jeg er docent fra Institut for Systembiologi, og jeg er ansvarlig for det faglige indhold i det her kursus. Det, som jeg vil gøre nu efter den, det er, at jeg vil ligesom give jer en hurtig introduktion til, hvad bioinformatik som sådan er. Og samtidig vil jeg også lige give en lynintroduktion til evolution. Fordi hvis der er en ting, man kan sige om biologi i bredest forstand, og som I helt på det rene går ud fra, og dermed også bioinformatik, så er det, at det alt sammen, det organiserende princip i al biologisk forskning, det er selvfølgelig evolution. At de ting, vi organismer, vi kigger på, eller de sekvenser, som vi nu skal kigge på, de er det organiserende princip, der gør, at vi kan forstå dem, det er, at vi ved, at de alle sammen deler en evolutionær historie. Okay? Og den underliggende viden, den er super vigtig for næsten alt det, som I kommer til at lave. I kommer til at bruge meget tid på at sammenligne DNA-sekvenser, og finde ud af, hvor ens eller hvor forskellige de er, hvor de er ens og hvor de er forskellige, og hvad det alt sammen kan betyde. Og grund til, at det overhovedet giver mening, det er selvfølgelig, at de stammer fra nogle organismer, som er evolutionært beslægtet. Der har været en fælles forfar tilbage i tiden. Så derfor vil jeg lige lave en lynoprids af evolutionsteorien, som er det, jeg arbejder med til daglig i øvrigt. Og så vil jeg give også en hurtig introduktion til, hvad bioinformatik er, og hvordan det alt sammen hænger sammen med biologisk forskning i øvrigt. Så de ting, som jeg kommer til at møde i løbet af kurset, I kommer til at blive præsenteret for en række forskellige slags data, og deriblandt er specielt det, jeg kalder sekvensdata, altså strukturen af DNA og protein er ret væsentligt, men også strukturelle data, hvordan ser et protein ud rent 3D-mæssigt, er også nogle data, som man kan tage til at søge på. Og til sidst, data omkring taksonomi, altså data omkring, hvordan organismer er beslægtet, er også noget, som man kommer til at søge på. Og en hel del af det, vi snakker om, det er typer af data, og hvor man får det fra, hvilke databaser de ligger i, og hvordan man hiver det ned. Og det er også relevant, når man skal bruge det i undervisningen selvfølgelig. Så kommer jeg til at lære en del om forskellige metoder, og en masse af de metoder, de har at gøre med at sammenligne, som jeg sagde, sekvenser. Fordi det er en af de måder, man kan lære rigtig meget om DNA-sekvenser eller proteinsekvenser på, det er ved at sammenligne dem med andre sekvenser, som man allerede ved noget om. Det kommer vi altså dybere ind i. Så dels det, der hedder alignment, hvor man finder ud af, hvor matcher to sekvenser, men også det, der hedder database-søgning, hvor man siger, okay, har vi noget i databasen, der minder om den sekvens, jeg lige har fundet i min gærcelle her. Evolutionære træer, fylogenetiske træer, kommer vi også tilbage til. Og så snakker vi en del om metoder til at vise 3D-strukturer af proteiner. Og udover det, så forsøger vi ligesom at samle hele op i sådan en slutsynteseøvelse her, hvor I får lov til at bruge alle de ting, I har lært med det formål at lave en malaria-vaccine. Men det er den sidste dag. Der skulle I gerne få prøvet alle tingene og få se, hvordan det hænger sammen i et større sammenhæng. Evolutionsteorien. Okay, så hvis man går tilbage i biologien på 100 år, så stort set alt biologi, det drejer sig om klassifikation. Og der er mange, altså det at kigge på organismer og sige, okay, hvilke organismer hænger sammen af en eller anden årsag? Hvilke organismer falder naturligt ind under samme kategori? Og der var mange klassifikationssystemer i brug op gennem århundrederne, men det første rigtigt viste sig at fungere. For eksempel kunne man sige, havdyr var en kategori, eller landbrugsdyr var en kategori, eller dyr ejet af kejseren var en kategori. Og der er mange forskellige, mere eller mindre nyttige måder at gøre det på. Men den første nyttige, velfungerende klassifikationssystem, det blev lavet af Carl Linnaeus her, som var en svensker, der levede i 1700-tallet. Ja. Og han udgav i 1735 den første udgave af Systema Naturae, som var en beskrivelse af, hvordan man kunne lave et klassifikationssystem for dyr. Og det system var baseret på at sammenligne rent morfologisk, hvordan ser dyrene ud, men også med opførsler, hvordan gebærder dyr sig ude i naturen, og på den måde samlet de dyr, som mindede mest om hinanden i grupper. Det var et hierarkisk system, han fremstillede her. I den oprindelige variant, der var der 5 niveauer i hierarkiet. Nu har vi 7 hovedniveauer i hierarkiet, men der findes også et utal af underniveauer. Og det er faktisk stadigvæk den her
det klassifikationssystem, man bruger i dag, i hvert fald inden for taksonomien. Det sådan laveste niveau i klassifikationen, det var arten. Og en art, de fleste har nok en intuitiv fornemmelse selvfølgelig om, hvad en art er, men i virkeligheden, så er det ikke altid fuldstændig indlysende, hvor man skal sætte grænserne. For et seksuelt formerende dyr, der plejer man at sige, at en art, det er en gruppe af organismer, som kan få fertilt afkom. Det vil sige, at de kan få afkom, som så igen kan få afkom osv. Det er en rimelig velfungerende definition af, hvad en art er. Men der er dog stadigvæk nogle grænsetilfælde, hvor den heller ikke er helt entydig. For eksempel findes der det, der hedder ringarter, hvor man for eksempel har en måge her, som kan mixe sig med en måge her og få fertilt afkom, og den kan mixe sig med en måge her. Det er jorden, jeg er på vej rundt om her, ikke? Den kan mixe sig med en måge her og hele vejen rundt, men når man kommer tilbage igen, så kan den måge her ikke længere parre sig med den måge. Så i en eller anden forstand er de alle sammen en art, og i en anden forstand er de ikke en art. Det er måske så nok undtagelsen. Men for seksuelt formerende dyr, der plejer man at bruge det her som kriterie for, hvad en art er. For bakterier og andre ikke-seksuelle organismer, der er det langt mindre klart, hvornår man skal sige noget af en art. Hvad er en kolibakterie for eksempel? Der er bred variation, hvis man tager forskellige kolibakterier og ser, hvad de har gener i sig, eller hvad de øvrigt kan. Så det er slet ikke entydigt, men stadigvæk en art er i en eller anden forstand en gruppe, en styr her nederst i hierarkiet. Hvis vi har sagt det, så har vi ikke sagt for meget. Under alle omstændigheder i det hierarkiske system, som Linné omregnede her, der var der så en række niveauer. Niveauet over art hed slægt. En slægt, det er en gruppe af flere arter, som på en eller anden måde minder om hinanden. Slægter bliver samlet i familier. En familie, det er en gruppe af slægter, der minder om hinanden. Og sådan fortsætter man hele vejen op igennem, indtil man kommer til riget, som er sådan det bredeste betegnelse. Sådan et hierarkisk system, det kan man i sagens natur vise som en træstruktur, hvor man altså nederst, eller i det tilfælde øverst, har arten. Hver enkelt ting her, det er en art for sig. Grupper af arter, der minder meget om hinanden, som ulven og hunden her for eksempel, dem kan man samle i en slægt. Og grupper af slægter, der minder om hinanden, hvis arterne ikke minder nok om hinanden til at samle dem i en slægt, så kan man måske til gengæld samle slægterne i en familie, og familierne minder om hinanden kan samles i en klasse og så videre. Det vil sige, at det hierarkiske system, det svarer i sig selv til en træstruktur. Sådan er det med hierarkiske systemer. En anden ting, som Linné lavede samtidig med, at han fandt på det system her, det var et navngivningsprincip, som også er det, vi bruger i dag, hvor man har sådan et todelt navn, to latinsk lydende ord. Det første del af navnet på en art, det er den slægtsnavn, i det her tilfælde canis, fordi det er til at begge to den her slægt af hundeagtige organismer. Og den anden del af navnet, det er så specifikke, altså det, som er slægtsspecifikt. Så canis lupus er ulven, canis familiaris er hunden osv. Okay. Linnés hierarkiske system kan vises som et træ. Yderst har vi arterne. Grupper og arter, det giver slægter. Grupper og slægter giver familier. Grupper og familier giver ordner. Grupper og ordner giver klasser osv. op til riget, som så vil være hele træet i det her tilfælde. Og det, som var slående ved Linnés system, da han lavede det, det var, at det viste sig at fungere super godt på den måde, at hvis man bad to helt uafhængige videnskabsmænd om at klassificere, lad os sige, 1000 dyr, så ville de som regel ende op med nogenlunde det samme Linnéske beskrivelse af dem. Det var simpelthen som om, at systemet i sig selv gjorde, at dyrene bare faldt på plads, at visse grupper af fugle automatisk endte i samme slægt, og visse pattedyr endte i samme slægt eller orden eller så videre, og der var ikke den store uenighed om hvad for nogen, der var tættest og lidt mindre tæt på hinanden. Og hvis man overvejer det et øjeblik, så er det faktisk ikke selvindlysende, at man kan lave et hierarkisk system med, nu sagde jeg 7 niveauer, men som sagt, der er i virkeligheden flere niveauer. Men det er ikke selvindlysende, at man kan lave et hierarkisk system med så mange niveauer, og det er så ligesom, at tingene at det er åbenlyst, hvor i det system, man skal placere en ny entitet. Og en analogi, jeg holder meget af, det er, at hvis man nogensinde har prøvet at organisere filerne på sin computer i hierarkiske systemer, altså man laver en
en folder på desktop, eller et række folder på det som privat arbejde, hvad vi har og så videre. Og så endelig hver folder har man underfolder, man har Roskilde Festival og fisketur og fødselsdag hos alle mulige den slags ting. Og sådan fortsætter man 7 niveauer ned. Og så kommer man med en ny fil, og så skal man finde ud af, hvor passer den her ind. Og i de fleste tilfælde, der vil man kunne placere den fil i 150 af sine underfolder på laveste niveau. Fordi der er intet i det hierarkiske system, som gør, at der burde være et unikt sted at placere den nye entitet. Men ikke desto mindre, så fungerede Linnés system nøjagtigt på den måde. Det var hver gang, så røg dyrene plonk ind på deres plads. Og en god videnskabelig forklaring på, hvorfor det var på den måde. Linné selv, han mente, det var Guds fingeraftryk, det viste naturens orden, at der var den her ligesom indbygget struktur i, hvordan arterne så ud. Men den første videnskabelige forklaring på, hvorfor det måske var sådan, den kom så med Charles Darwin, som i 1859 som bekendt publicerede arternes oprindelse. Og hans videnskabelige forklaring på, hvorfor Linnés taksonomiske system fungerede så godt, det var, at han sagde, men grunden til, at den her træordnede struktur er en naturlig beskrivelse, det er fordi, at i virkeligheden så er der en underliggende træformet historie bag ved alle de arter, vi har. Der har oprindeligt været en fælles forfar tilbage i tiden her. Den oprindelige population af dyr, den splittedes i 2 nye arter, hver af dem splittedes i 2 nye arter, og den her artsplittende proces, den er fortsat op igennem over milliarderne, ind til den situation, vi har nu, hvor de nu levende organismer så er bladene på det træ her. Og grunden til, at der er en naturlig hierarkisk klassifikation af dyr, det er, fordi dyr simpelthen er beslægtet med hinanden på et træ. Og hvis 2 arter er i samme slægt, for eksempel, så betyder det virkelig bare, at de har haft en fælles forfar for ikke så forfærdelig lang tid siden. Hvis 2 dyr er fjernere væk, hvis de er i samme rige, men ikke i samme klasse, for eksempel, så betyder det, at deres fælles forfar ligger længere tilbage i tiden. Så taksonomihierarkiet og det evolutionære træ, det er faktisk, eller taksonomihierarkiet, det er sådan set bare en manifestation af den underliggende evolutionære historie. Og i dag, hvis man siger noget om taksonomi, hvis man siger noget om systematik, hvis jeg siger, det her dyr er et pattedyr, for eksempel, så laver jeg faktisk en evolutionær udtalelse om det dyr, så jeg er okay. Det her dyr deler en fælles forfar så mange 100 millioner år tilbage i tiden med de her andre dyr. Og tilsvarende med andre betegnelser selvfølgelig. Så den fælles afstamning og så dannelse af nye arter over tid, alle arter er relateret på et evolutionært træ, det var altså ligesom den videnskabelige forklaring på, hvorfor Linnés taksonomi fungerede så godt. Det var så en ting i arternes oprindelse, det var, at Darwin kom med en forklaring af, eller slog fast det her med, at alt liv er beslægtet, der har været en oprindelig forfar, og vi er opstået på sådan et stort træ med stadige udgreninger op igennem tiden. Den anden ting, som kom frem i arternes oprindelse, det var en videnskabelig forklaring, eller hypotese, om hvordan det kan være, at dyr udvikler sig over tid. Hvorfor har vi fået de mange arter? Hvorfor ændrer en population af organismer sig over tid? Hvorfor tilpasser de sig til deres omgivelser? Og den videnskabelige forklaring, som Darwin kom frem med, var det, der hedder naturlig selektion. Og i arternes oprindelse, som jeg varmt kan anbefale at læse, hvis I ikke har læst den allerede, det er jo en af de få, kan man sige, fundamentale videnskabelige tekster, man faktisk kan læse, fordi man kan. Hvis man nogensinde prøver at læse Principia af Newton, eller hvis man forsøger at læse Galileo, så for det første skal man have fat på formentlig en oversættelse, fordi det er de færreste, der kalder så meget latin. Men derudover, selvom man får en oversættelse, så er det virkelig ikke let at arbejde sig igennem. Men arternes oprindelse kan man faktisk godt have stående på toilettet, og så køre et par sider igennem hver gang, og så efter et stykke tid har man læst den. Den er absolut ikke svær at læse, og nogle steder er nogle kød en fornøjelse at læse. Men i arternes oprindelse, der opbyggede Darwin sin forklaring af den her hypotese, som på den måde, han først opstillede nogle hypoteser, og så sagde han, hvis de her hypoteser, eller hvis de her postulater er sande, så må en population af dyr ændres over tid. Så jeg tror, jeg vil prøve at forklare naturlig selektion, som
man må sige, er en af de vigtigste videnskabelige idéer i det sidste årtusind måske, på samme måde. Så de fire postulater, som Darwin kom med, var de følgende. For det første, hvis man kigger på en population af organismer, så vil der hver generation blive født flere unge, end der selv overlever til at få børn. Eller sagt på en anden måde, ikke alle de unger, som bliver født i en eller anden population af organismer, vil få afkom selv. Og det er, hvis man kigger ud, så er det jo helt åbenlyst sandt. Hvis man kigger på sådan noget som fisk, for eksempel, den typiske fisk kan måske lægge 1 million æg, men det er måske 2 eller 1 af dem, som overlever til selv at lægge æg et stykke tid senere. Langt de fleste andre går til eller bliver spist på forskellige manier. Det samme gælder også for andre dyr, selvom de ikke får helt så mange børn. Fugle er helt åbenlyst. Mennesker for den sags skyld også. Elefanter, der er faktisk et eksempel i arternes oprindelse, hvor Darwin regner på elefanterne til, okay, elefanter de går nok meget lang tid. Der er langt mellem, at de får børn, og de er drægtige i år to år, tror jeg det er. Men han regnede på, at man ved så, hvor mange fødsler en gennemsnitlig elefant har. Og Darwin regnede i arternes oprindelse på, hvad nu hvis alle de børn overlevede? Hvis alle en typisk gennemsnitlig elefants børn overlevede, hvad ville der så ske? Og det han nåede frem til, det var, at så ville man jo få eksponentiel vækst, fordi de får mere end 2 børn per par. Og det, der ville ske, det var, at på 700 år, så ville Afrika være fyldt væg til væg med elefanter. Og det er jo ikke sket, så om ikke andet kan vi på den indirekte måde se, at selv for sådan mere langsomt formerende dyr, der er det ikke tilfældet, at alle børn får børn selv. Så postulat nummer 1, helt åbenlyst rigtigt i hvert fald. Postulat nummer 2 var, at hvis man kigger på en population, så har de forskellige karakteristikker. De er ikke ens. Og det virker måske banalt, og igen, når man kigger ud, så kan man jo se, hvis man kigger på nogle gråspurv, eller nogle duer, eller nogle chimpanser, eller et eller andet, de ser ikke ens ud. Der er forskel. Der er forskel. Nogle af dem er lidt større, nogle af dem er lidt mindre. Der er forskellige farver, der er forskellige opførseler på mange andre måder. På Darwins tid, der var det måske ikke så selvindlysende. Der var en sådan meget indbygget, kan man sige, præference for at tænke på platoniske idealer. Hvis man tænkte på en gråspurv, så tænkte man ligesom på den typiske gennemsnitlige gråspurv, og hele det koncept, at man ligesom skulle tænke i populationer, det lå fjernt fra folks tankegang. Og selv i dag kan det godt være svært at tænke i populationer. Vi tænker ofte, når vi tænker på en art, så tænker vi ofte på typisk individ. Vi tænker ikke på, at det i virkeligheden er et samsurium af forskellige organismer. Men igen, postulat nummer 2, helt åbenlyst rigtigt. Postulat nummer 3. Nogle af de forskelle er genetiske, det vil sige, at de kan arves ned til næste generation. Og igen, når man kigger ud, det er jo helt åbenlyst, en fugl, der har mistet sin vinge, det er jo ikke en arvelig egenskab. Det er, dens børn vokser op, hvis den får nogen, vokser op med vinger. Men samtidig er der andre ting, som bliver arvet. Næb, tykkelse, fjerfarve osv. Der er forskellige ting, som helt klart har en arvelig basis. Vores børn ligner os. Der er ting, som bliver ført videre fra generation til generation. Så postulat nummer 3, igen, absolut rigtigt. Endelig postulat nummer 4. Hvis man har sådan en population med forskellige individer, nogle af karakteristikkerne, som de har, er arvelige. Hvis man kigger på sådan en population, så vil de individer, som har favorable karakteristikker, have en højere frekvens af overlevelse og reproduktion. Og det lyder måske igen banalt, men helt åbenlyst, hvis man nu har igen en fugl, og den har et specielt stærkt næb, så vil den måske være bedre i stand til at åbne nogle hårde nødder, og derfor få mere mad, og derfor er der en større chance for, at den overlever længe nok til at få børn. Det vil sige, at dens gener så kommer videre til næste generation. Og sagen er, de her 4 postulater, de er formentlig ikke super kontroversielle, nogen som helst af dem. Men sagen er, at hvis man accepterer de 4 postulater som sande, så vil det nødvendigt føre til, at en population af individer udvikler sig over tid. En population af individer vil tilpasse sig deres omgivelser. Hvis de 4 postulater er sande, så er det den naturlige konsekvens.
populationer vil tilpasse deres omgivelser. De vil se ud, som om de er designet til den omgivelse, de har, og vendt på hovedet. Hvis man kigger på et dyr, der har en eller anden mærkelig karakteristik, så er der ofte en god grund til det. Ikke altid, men tit og ofte, hvis en møl har en lang slange, så er det sikkert, fordi den suger nektar fra en blomst med et langt hoved, for eksempel. Og sådan er det tit og ofte. Og det er en super simpel idé på et plan, det her. Men en af de super simple idéer, hvor man tænker, nå ja, for satan, det skulle jeg have tænkt på. Men der var ikke desto mindre ikke rigtig nogen, der havde tænkt på det. Og den er simpel på den måde, at den ikke kræver komplicerede formler eller særlig meget for at forklare grundideen i det, men ikke desto mindre har den kæmpe stor forklaringskraft. Og jeg vil lige bruge 2 minutter på at pappe ud, hvordan det her fungerer. Fordi det, som man i virkeligheden kan sige, den måde naturlig selektion fungerer på, ud fra de postulater, jeg lige ridset op, det er, at man kan i virkeligheden sige, at evolution sker ved sådan en totrins proces. Vi har noget dannelse af diversitet i en population. Der er en grund til, at dyrene er forskellige, og den grund, det er, at DNA'et vil vi nu mutere. Deres arvemateriale ændrer sig tilfældigt over tid. Der bliver hele tiden født nye organismer, som har tilfældige mutationer. Det vil sige, at vi derfor har en population af forskellige individer. Det er tilfældigt, det her trin. Det næste trin, det er, at de varianter, som er favorable, de har en større chance for at overleve til næste generation. De varianter, som er dårlige, de har en mindre chance for at overleve til næste generation. Og det er det, vi kalder for selektion. Og selektion er ikke tilfældig. Selektion udvælger dyr, som er tilpasset, eller som ved til at tilfældige årsager passer til deres omgivelser, som dem, der overlever og får børn. Og det betyder så, at generation efter generation, så vil det hovedsageligt være dem, der passer godt til deres omgivelser, som overlever. Så hvis man nu tager et eksempel med møl her, det er et berømt eksempel fra evolutionslitteraturen. Hvis man forestiller sig, at man har møl, der findes i naturen, og de lever på, lad os sige, nogle birketræer som her, og lad os bare sige, at de til at starte med har sorte vinger. Møllene bliver spist af fugle, kommer flyvende ned, spotter et møl og spiser det. Hvis der så på et tidspunkt ved et tilfælde, en mutation i DNA, opstår en mølvariant, som den her, som man næsten ikke kan se, som har hvide vinger, så er det klart, at den vil være væsentligt sværere at se. Den passer bedre ind på baggrunden af det her birketræ. Det betyder, at hvis man nu har sådan en hel masse møl, der sidder en masse sorte, og så sidder der en enkelt hvid. Fugl kommer ned, der er større chance for, at fuglen snupper den her, end for, at den snupper den her. Okay? Så der er den hvide møl med sine hvide mølgener indeni, den har en større sandsynlighed for at overleve til næste generation end sine sorte brødre, og for at få børn. Det vil sige, at i næste generation kommer der nu flere hvide møl, hvis ellers den er muteret i germline den her. Så i næste generation har vi måske 10 hvide møl. Okay, så sidder der 10 hvide møl på træet og 200.000 sorte. Igen, så er der størst sandsynlighed for, når fuglen kommer ned, at den spiser de sorte. De hvide har større chance for at overleve. Det vil sige, at i næste generation, lad os bare sige 9 ud af de 10 hvide møl overlever, så får vi så 90 hvide møl i næste generation. På den måde, generation for generation, de hvide har større chance for at overleve end de sorte, eller sagt på en anden måde, de sorte har større chance for at blive spist end de hvide. Efter tilpas lang tid, så er alle de sorte fjernet fra populationen, alle de hvide har overlevet, og på den måde har vi nu fået en tilpasning af populationen til sine omgivelser. Hele populationen har nu rykket sig, sådan så den passer med det hvide træ, som den lever på. Og det er i al sin simpelhed faktisk, sådan som naturlig selektion fungerer. Tilfældig generering af diversitet, efterfulgt af ikke tilfældig selektion. På den måde vil en population ændre sig over tid og tilpasse sig sine omgivelser. Gang det med 4,5 milliarder år, og så kan vi komme fra en pøl med lidt organiske molekyler til ret komplekse organismer. Godt. Det var naturlig selektion. Det, som man ikke vidste noget som helst om på Darwins tid, det var, hvordan arvelighed fungerede. Faktisk, hvis man læser den første, eller nogle af de første udgaver af arternes oprindelse, så bliver der vævet lidt frem og tilbage, hvordan præcis arveligheden må være. Og der kommer oven i kødet nogle halvkvæde viser om, at noget, der hedder blandingsarvelighed, som i virkeligheden vil være en katastrofe for evolutionsteorien, fordi det vil ikke kunne fungere. Men nu om dagen ved vi, at arvelighed
fungerer via, at vi har et molekyle, nemlig DNA, inde i cellerne, som bærer arveinformationen. DNA er opbygget af de her fire byggeblokke, de her fire nitrogenholdige aromatiske forbindelser, som bliver sat sammen i lange kæder, og DNA-molekylet er så sat op af to sådan nogle kæder, som hænger sammen via hydrogenbindinger og faktisk også via stacking-interaktioner mellem de her aromatiske molekyler. Det er der, det meste af energien kommer fra, men hydrogenbindingerne er det, som specifikt bestemmer, hvordan de to kæder hænger sammen. Det er nemlig sådan, så byggeblok A, adenin, den altid sætter sig over for byggeblok T, thymin. Og tilsvarende C og G, cytosin og guanin, binder også altid sammen. Så det er strukturen i DNA-molekylet. Og det var som bekendt Watson og Crick, som i 53 gennemskudde den, eller i hvert fald fik publiceret det efter at have kigget på diverse røntgenkrystallografibilleder. Og det, som DNA-strukturen med det samme gjorde klart, og faktisk så slutter Watson og Cricks artikel der med en rimelig overlegen sætning, hvor de skriver, "It has not escaped our attention," at den her struktur den med det samme løser problemet om arvelighed. Fordi det er jo præcis det, den gør. Fordi sagen er, at når man hele tiden har komplementær binding mellem A og T og G og C, så har vi med det samme en kopimekanisme. Vi kan skille de to kæder ad, og så på basis af hver halvdel kan vi nu opbygge den komplementære manglende kæde. Simpelthen, hvis der sidder et G der, sætter vi et C på. Hvis der sidder et T der, sætter vi et A på. Så for et oprindeligt DNA-molekyl kan vi få lavet to kopier. Og det er jo sådan, arvelighed fungerer. Det er derfor, man kan tage en celle og lave to datterceller, som ser ud ligesom den oprindelige. Det er sådan, arvelighed fungerer rent molekylært. Den proces går så ikke altid godt. En gang imellem, vi har for eksempel cirka 3 milliarder nukleotider, 3 milliarder byggeblokke i vores genom. En gang imellem, så vil der ske fejl i det her molekylære maskineri, som laver kopierne, og man vil få indsat en forkert nukleotid. Hvis der sidder et A, så burde der sidde T her, men man kan måske få sat et C ind i stedet for. Den her slags kopifejl, det viser sig, at det er faktisk hovedkilden til de mutationer, vi får op gennem evolutionshistorien. Man kan også få mutationer fra kosmisk stråling, eller ved at drikke forskellige giftige væsker og på forskellige andre manier. Men langt den største kilde til mutationer, det er faktisk den naturlige fejlrate i cellekopieringen. Og uden mutationer, ingen evolution. Så det er altså basis for, at der overhovedet sker en evolution. Hvis vi bare lavede perfekte kopier af vores DNA, hver gang vi fik børn eller lavede nye cellekopier, så ville vi aldrig rykke os ud af stedet, så ville der ikke være nogen som helst evolution. Vi er nødt til at have en vis fejlrate, for at der overhovedet kan være en evolution. Hvis man kigger på sådan en DNA-kopiproces over tid, så vil man jo se, at man får akkumuleret mutationer op gennem tiden. Hvis man nu forestiller sig, at man går tilbage 10 millioner år, eller 6 millioner år måske, til dengang vi havde en fælles forfar med chimpanserne, forestiller os, at organismen havde et stykke DNA, som havde den her struktur, den her sekvens. Hvis vi så fulgte den her organisme og dens børn og dens børn og dens børn og dens børn op gennem tiden, så vil der blive lavet kopier og kopier og kopier for hver generation. På et eller andet tidspunkt, så vil der opstå en mutation i DNA'et her, på grund af den fejlrate, jeg lige snakkede om, og man vil så få udskiftet, man vil så få udskiftet i det her tilfælde, jeg tror det er et T, som er blevet udskiftet med et G her. Nu har vi en ny organisme, som har en mutation i forhold til dens forfra. Hvis så den her population af organismer nu splitter sig op i to nye arter, og de også begynder at få børn og få børn og få børn, og kopierer sig og kopierer sig og kopierer sig, så vil der for eksempel i den ene art her, som er opstået, der vil der også på et eller andet tidspunkt optræde endnu en mutation, og vi får så mutation nummer to her. Vi har stadigvæk den oprindelige mutation, og nu har vi fået en mutation til. Den art kan måske splitte sig ud i to nye arter på tilsvarende manier, og den nye art kan igen opsamle et par mutationer undervejs ved fejl, sådan så vi nu ender med en sekvens,
der har summen af alle de mutationer, som er sket siden den oprindelige forfar her. Okay? Vi har forsøgt at fremhæve dem med forskellige farver og fed font der. Det samme vil ske for de andre arter, som er opstået undervejs. De vil også opsamle mutationer, uafhængigt af dem her. Startende med det her udgangspunkt vil den nu måske få en mutation til her, et andet sted end den, der fik. Så hver gang der opstår en ny art, så begynder der inden for den art at blive opsamlet mutationer, startende med, hvad deres forfar havde. Og sådan kan vi køre den sidste gren der færdig også. Så på denne måde har vi så startende med en art, opsamlende mutationer undervejs. En gang man får vi nye arter, hver art begynder at samle nye mutationer op. Og de sekvenser, som vi ender med, som altså dem, vi har i dag, de vil så ligne hinanden, men de vil også være forskellige. Og grunden til, at de er forskellige, det er helt banalt simpelthen, at de undervejs har opsamlet nogle mutationer på grund af fejlkopiering. Og nok så væsentligt, de mutationer, de deler, det er dem, som de havde fra deres fælles forfar. Dem, som de har forskelligt, det er dem, som de har opsamlet, efter de er splittet ud fra hinanden i forskellige arter. Og det er den slags data, vi jo arbejder med. Så når I skal arbejde med et DNA-datasæt på et eller andet tidspunkt, så er det jo nulevende arter som regel, at vi kigger på. Trin nummer et, når man kigger på sådan nogle nulevende arter, det er derfor at sammenligne de sekvenser, vi har, finde ud af, hvor de minder om hinanden, og hvor de er forskellige, og det er det, vi kalder et alignment. Et alignment er altså, at man retter den ene sekvens ind efter den anden, så de overlapper på de dele, hvor de ligner hinanden. Det er ret banalt her, fordi de er lige lange og helt åbenlyst minder om hinanden. Så kan man begynde at se, okay, hvor forskellige er de. De to nederste de har 3 forskelle, de to øverste har 6 forskelle, den nederste og den øverste har 5 forskelle. Når vi har kigget på de tal og kigget på, hvordan sekvenserne ser ud, så kan vi eventuelt udlede træet. Hvordan ser træet ud? Ud fra kun de nutidige sekvenser. Og det vender vi tilbage til på sidste dag, hvor vi snakker om evolutionære træer. Ved at kigge på nogle nutidige DNA-sekvenser, kan vi tænke os frem til, hvordan deres evolutionshistorie må have været, og hvilke mutationer de må have samlet op undervejs. Men selv når vi ikke laver træer, så er pointen her, det er væsentligt at tænke på, at når vi kigger på forskellige sekvenser, hvis vi nu tager et insulingen, for eksempel fra 7 forskellige arter her, sammenligner dem, så grunden til, at de ligner hinanden, det er, fordi de alle sammen har en fælles forfar tilpas langt tilbage i tiden. Grunden til, at de er forskellige, det er, at de har samlet mutationer op på deres vej op gennem evolutionshistorien. Har en oversigt, hvor det er lidt nemmere at se, hvor de er ens og forskellige. Hver nukleotid har sin egen farve, og I kan se, at der er mange søjler, hvor de er helt ens. Og så er der også nogle punkter, hvor nogle af dem har mutationer i forhold til de andre. Og som sagt, ud fra sådan et alignment, kan man altså så eventuelt gå ind og rekonstruere det evolutionære træ, hvor vi har for eksempel mennesker og chimpanse sammen, får og gris og hund og mus, og så en kylling herude, fjernsbeslægtet med de andre. Okay, DNA-sekvenser er mutationer undervejs. Og DNA-sekvenser bliver mere og mere tilgængelige på grund af udviklinger i DNA-sekventeringsteknologi. Nu vil jeg ikke gå ind i, hvordan det her fungerer. Jeg vil gerne forklare det senere, hvis nogen er interesseret, men helt kort er ideen bare, at man med ny paralleliseret teknologi kan sekventere millioner af DNA-molekyler samtidig på små siliciumchips, som kan processeres i sådan nogle maskiner som den, der står her. Den er sådan på størrelse med køleskab eller sådan noget, og bliver styret af en computer, der står dernede under. Og på sådan en kan man faktisk sekventere en bakteriegenom på et par timer måske, og et menneske måske på en uge eller et eller andet. Det er eller hurtigere endnu, hvis man nøjes med en del af genomet. Det går ret tjept. Vi får masser af DNA-sekvenser ud nu, så det er sådan den helt altafgørende datatype, som vi har arbejdet med nu om dagen. Som sagt, hvis nogen er interesseret i rent kemisk, hvordan det her foregår, så kan jeg gerne gå i detaljer, men jeg tror lige nu går vi bare lidt henover det. Okay. Det er jo biologi alt sammen. Hvad er bioinformatikken her? Hvordan hænger det sammen med alt det, jeg har stået og ævlet om? Jo. Der er lige en ting omkring de molekyler, som vi kigger på her. DNA, for eksempel, som sagt,
det er jo en polymer, som består af de her fire forskellige slags byggeblokke. Og det er en lineær polymer, det er sådan en lang tråd, og to af de tråde, de sætter sig sammen til at danne et DNA-molekyle. Og eftersom de to tråde er komplementære, så har vi sådan set al informationen om DNA-molekylets struktur, bare ved at kigge på den ene af strengene her. Fordi vi ved, hvis der er T her, så er der et A på den anden. Så den ene af de to DNA-strenge, den indeholder al den information, vi har brug for, for at beskrive DNA-molekylets struktur. Og eftersom det er en lineær polymer, så kan vi faktisk repræsentere den struktur symbolsk, bare ved at bruge de fire bogstaver A, C, T og G, forkortelserne for byggeblokkenes navne, og så skrive dem op som en lang, det vi kalder en sekvens. Og det er den måde, data som regel bliver præsenteret på. På det her slide, der har jeg hele HIV's genom, det er ca. 10.000 baser. Det er en opskrift på, hvordan man seriøst ødelægger et immunsystem, det her, skrevet på symbolsk manér. Og vi har altså bare de fire nukleotider skrevet op, den ene efter den anden, og det skal forstås som på den måde, at HIV's genom består af det her dobbelt strenget molekyle. Her ser vi, hvordan den ene af strengene ser ud, og den modsatte streng, som jeg ikke har vist, dem er så bare ved at komplementere og ved at klistre fast på den. Men det her, det er altså den slags data, som vi kigger på. Og pointen er, at eftersom det er en lineær polymer, så har vi en god symbolsk repræsentation af molekylets kemiske struktur. Det samme er tilfældet med de andre vigtige molekyler, RNA og protein. Det er også lineære polymerer. RNA bliver jo lavet i virkeligheden. RNA er et molekyl, der minder meget om DNA. Det er bare enkeltstrenget. Det bliver lavet som en kopi af dele af DNA-molekylet og har meget samme lineær struktur og samme bogstaver mere eller mindre. Protein bliver lavet ved translation af RNA. For hver gruppe af tre nukleotider i RNA'et indsætter vi en aminosyre, en efter den anden, og det laver sådan en lang kæde, som så kan folde op og danne et funktionelt protein. Og oversætningen fra RNA-sprog til proteinsprog er den genetiske kode, som jeg lige har vist hurtigt der. Og protein, som sagt, på samme måde som DNA, er en lineær polymer. Vi kan derfor også beskrive det symbolsk. Nu har vi bare så 20 forskellige symboler, fordi der er 20 forskellige aminosyre. Det er en bogstavs koderne for aminosyrene, som vi tit bruger, når vi skal vise en computerfil her. Ja. Data, som det er, det er så det, vi bruger i bioinformatik. Vi har en let måde symbolsk at repræsentere data. Vi har dem bare som tekstfiler med en masse bogstaver. Vi kan så smide alle mulige programmer efter dem, som kan kigge efter mønstre, sammenligne dem, udregne egenskaber på den ene eller anden måde, og i hele taget gøre forskellige analyseting. Men virkelig det grundlæggende ting er, at vi har en god mapning i virkeligheden fra den fysiske struktur, kemiske struktur, og over til den symbolske. DNA-sekvenser, som dem, jeg lige har snakket om, de er tilgængelige nu offentligt gennem store databaser, som for eksempel her NCBI, National Center for Biotechnology Information, som er en stor amerikansk organisation, der gør en masse data tilgængelige, blandt andet gennem det, der hedder GenBank. Det er frit tilgængeligt, kæmpe store computere, masser af harddiske, der står og gemmer data og opsamler nye DNA-data. I princippet alt data, som bliver genereret, det bliver sendt til den her database på et eller andet tidspunkt. Det, som ikke er privat ejet af firmaer i hvert fald. Nu har jeg kun en graf, der går til 2006 her, men det, man ser, det er, at mængden af data er faktisk vokset eksponentielt, siden den startede i 82. Så hvor vi startede med et par hundrede sekvenser, har vi nu, jeg har mistet overblikket, men vi har en masse nuller på efterhånden. Der kommer milliarder af nye sekvenser ind hele tiden. Data, som I kommer til at kigge på i de her filer, i de her databaser, de ligger sådan set i en slags tekstformat, som jeg sagde. Der er dels selve sekvensen, det her kommer vi lige lidt ind på om lidt, men ud over sekvensen er der også noget metainformation, noget information om sekvensen. Og blandt andet så er der i det, der hedder headeren, på sådan en GenBank-fil her, står der nogle informationer om, hvad hedder det gen, vi har sekvenseret her. Her har vi alfa-globin for eksempel. Det kommer fra en eller anden slags and. Og så er der beskrevet, hvordan den taxonomisk hænger sammen. Så er der en reference i litteraturen med, hvor den her sekvens er blevet sekventeret, så man kan gå tilbage og kigge på det, og så hvis der er nogle andre kommentarer, kan man også skrive dem på der. Selve sekvensen optræder selvfølgelig også i sådan en GenBank-fil. Det er, som jeg sagde, bare
AGT og CR. Og så kan der en gang være annoteringsinformation. Og hvad er det? Det kommer vi også til at snakke i mere detaljer om, men kort fortalt, hvis man nu har et sekvens, et stykke DNA, som koder for et protein, så kan annoteringsinformationen for eksempel være, okay, hvor i det her stykke DNA ligger de dele, der koder for protein? Og der vil man så have det, der hedder en feature table her, hvor man siger, okay, CDS, coding sequence, den findes ved at tage 143, position 143 til 234, plus 387 til 591, plus 939 til 1067, og sætte dem sammen, så får man det, der koder for genet. Og lige præcis det tilfælde har det selvfølgelig at gøre med det, der hedder intron-exon-strukturen i gener. Her har man hele DNA-stykket. Så er der tre exons, som tilsammen koder for, bliver lavet til mRNA, og så tilsammen koder for et protein. Skitseret her. Men take-home-message her er sådan set bare, at der er de her store databaser, vi skal nok snakke mere om dem. Der er både sekvensinformationer og noget metainformation om sekvenserne, som engang man kan være nyttig. Tit og ofte, når I ser sekvenserne, så vil I se dem i et lidt simplere format. Det, der hedder FASTA-format af diverse historiske årsager, hvor man bare har en enkelt headerline med en eller anden slags kryptisk ID og måske lidt kommentar om, hvad det er for en sekvens, og så bare selve sekvensen. Det er sådan en behageligt let måde at håndtere sekvenser på, og tit og ofte vil have dem som tekstfiler, som man kunne åbne i Notepad eller JEdit, eller hvad det nu er for nogle programmer, man kunne finde på at bruge dem på. Så det er den slags data, som I får smidt i hovedet, og som altså repræsenterer et DNA-molekyl.